Så er det den 3. december, og velkommen alle sammen. Jeg er på vej op til stationen for at komme over til Odense, fordi jeg fik lige en besked fra min mor om, at jeg har fået de der pakker der. Når jeg endelig tager afsted derfra, så kommer de. Men hun havde heldigvis været hjemme, da de kom, så de er derhjemme nu. Så jeg skal lige hjem og lave en video med dem til Spørg Kasper. Og så skal jeg få redigeret alt det her, sådan noget, så den bare kan komme op. Den skulle bare være klar så hurtigt som muligt. Så det kommer jeg nok til at bruge med det meste af dagen på i dag. Men lige nu der nyder vi julen her i Nyborg. Det er dejligt koldt, og der lugter brændt røv. Men jeg skulle stadig deroppe den der svane. Svane? Nej, okay, det er ikke en svane. Vi skulle lige rykke busserne på grund af vejarbejde. Så skal jeg lige om på den anden side sted for jo. Man skulle tro, de havde et pladeselskab eller noget eller andet, der bare pushede dem frem med bøger og biograf og sådan noget. Så det var sådan, at de unge de sådan falder for dem. Man skulle tro, det var fordi, der var lagt mange penge i dem. Eller det kunne jo også godt være, fordi de faktisk havde tanken. Ah, det er måske også et talent. Det er måske lige for meget at sige. Jeg har fået kasserne der, så jeg vil lave min video der, unboxing og det hele og alt det, jeg nu skal, så jeg ved ikke, hvor meget mere jeg kommer til at vlogge i dag, men nu får vi se. Nu vil jeg i hvert fald lige bruge tid på at filme den her. Super. Så skal det, er det ligesom klar. Jeg har det med nu, de gange jeg bruger de her lamper her, så det er som om, at de lige skal varme op, inden de er helt klar. Men nu er det sat op. Så jeg har ikke fået filmet det sidste endnu, fordi jeg skulle bygge det der, og så glemte jeg, så kunne jeg ikke finde noget på batterier i, og jeg kejlede bare rundt, fordi jeg ikke gad at kigge på brugsanvisningen. Så det skal man nok lige gøre. Så jeg filmer resten i morgen. Heldigvis er det fint nok, fordi det er ikke nogen, der kommer til at skulle tjekke den alligevel før mandag. Så det er sådan, jeg har lige weekenden her, så jeg filmer resten i aften, eller i morgen, når jeg lige har fået noget energi, og så kan jeg lige tænke over, hvad jeg skal. Ja, så finder jeg ud af, hvad jeg skal filme resten og sige. Men nu vil jeg lige gå ind og lige slappe af, fordi nu var der godt nok en hård kamp, man lige forventet. Nu kan jeg huske, hvad det var, jeg ville snakke om, fordi jeg var i dag, den vlog, jeg lagde op i dag, den havde sådan noget, kørt i mig ud i skoven og slår mig ihjel, fordi jeg havde grineren over at lave sådan en lang titel. Og så var der nogen, der havde skrevet clickbait, og det har jeg bare lagt mærke til, at der er sådan, at mange, der begyndte at skrive, som om, at det ligesom er det nye cringe. Altså, det er som om, det er det nye at skrive clickbait, selvom at man ikke engang har set videoen. Nu skal de hurtigt noget. Jeg ved ikke, om jeg laver clickbait, og det gør jeg nogle gange, at det lige på grænsen til, at det er overdrevet nok, og måske, at det godt kan kommenteres. Men, nu skal I lytte til noget her. Jeg laver ikke en video, hvor jeg så kalder titlen. Video, hvor jeg cykler og tager på McDonald's to gange, og spiser fastfood, og så tager hjem igen, og ikke laver andet vlog. 267. Prøv at høre, det gør jeg simpelthen ikke. Altså, jeg vil da lave, selvfølgelig, prøv at høre, så længe, i mit hoved, ikke, så er det i orden, så længe, at det billede, der er til det, thumbnailen,
af noget, der er med i videoen, og det giver mening, og titlen giver mening til det billede, eller til det, der sker i videoen. Og den i går, der blev jeg samlet op af nogen, jeg ikke kendte, og så kørte de ud, og så lavede jeg en joke om, nu kører I mig vel ikke ud i skoven og slår mig ihjel. Så kaldte jeg videoen, kører de mig ud i skoven og slår mig ihjel, fordi det var et spørgsmål, jeg stillede til dem i går. Det er et spørgsmål. Og så kan det godt være, at altså, pludselig ikke går mig så meget på, fordi dem, der skriver det, er hovedsageligt 12-årige drenge, der bare sutter på det, de sådan ser de større drenge, de gør. Altså, det er ligesom i folkeskolen, hvor så... Hvad så, mand? Har du map? Har du Pikachu med pakke med, eller hvad? Hvad så, mand? Spiser du spejpøls, eller hvad? Hold kæft på den crin, mand. Spiser du... Jeg kunne bare forestille mig... Høj, mand. Folkeskolen, det var noget pis, men jeg kan bare forestille mig, det er endnu mere pis nu, mand. Høj. Vi har lang vej igen som menneskeheden. Især når jeg bruger min tid på at sidde og forsvare, at jeg kalder mit video noget, der bare er en lille bitte smule fangende. Jeg vil bare gerne have, folk trykker ind på mit video, og selvfølgelig så prøver jeg at gøre det så spændende som muligt med hele videoen, og jeg prøver også at gøre titlen og billedet så spændende, så folk trykker på det. Selvfølgelig, jeg gider sgu da ikke at bare ligge i lort, og så skrive lortevideo. Altså, hun skal trykke på mig, altså. Så længe, at det er inden for rammerne, altså så længe, at jeg ikke bare, altså der er, altså jeg kan godt forstå, at der er nogen, altså, fordi der er nogen, der decideret laver det sindssygste clickbait, Albon, altså det forstår jeg, men, det skal ikke komme på, jeg siger bare til jer, at man kan godt tage det med et gran salt, ikke? Og jeg nu bare lige helt op at køre der, fordi det var også to, der havde kommenteret det, godt ikke lige frem, fordi det var... Men jeg havde bare lagt mærke til, at der er mange, der får det at vide. Altså, der er mange, der også... Jeg tror også, du fundet, at der havde også fået af mulige mave. Clickbait, clickbait og sådan noget. Og jeg har bare fået det næsten på hver eneste video, jeg lagt op, så det er bare clickbait. Det var nu ikke engang at se videoen. Videoen, det var 10 minutter lang. Og det var halvt inden, og videoen var bare med 2 minutter, så det bare clickbait. Ja, selvfølgelig, jeg skulle ikke dræbe ud i skov, mand. Eller det kan jeg sgu ikke lægge videoen op for helvede, mand. Ja, men altså. Ja, ja. Nå, men nok om clickbait og nok om his i Kasper her. Den er alligevel 10, mand. 20 minutter over 10. Jeg filmer resten af den her video, det andet jeg var i gang med i morgen, fordi jeg skal tænke over et eller andet. Jeg skal nødt til at skrive noget, fordi jeg er nødt til at sætte op på en eller anden måde, fordi jeg skal lave noget video, altså sådan noget lidt filmagtigt over hen over det, eller sådan noget. Jeg skal lave en fortælling, så jeg er lige nødt til at skrive på det. Så jeg tror, vi simpelthen skal skrive noget af det, og så tror jeg, vi hopper i seng bagefter. Så tak fordi I så med i morgen, der skal vi filme resten af det der, så spørger Kasper der. Ja, tak fordi I så med, vi ses i morgen. Og som altid, det jeg lige sagde, tak fordi I så med. Åh, sygt. Hej hej!